Vi har en opgave her, opgave 2, med en tabel, som viser nogle statistiske deskriptorer for længden af ål, målt i centimeter, som blev fanget i Ribe. Og vi vil vise, hvordan man laver et blok. Så skal vi tegne et blokspot for længden af ål i fangsten. Og her kan vi se vores minimum, vores første kvartil, vores median, tredje kvartil og maksimum. Og nu vil vi vise, hvordan man laver et blokspot i Inspire. Her har vi indsat vores tal i kolonne B, og har kaldt det kvartilsæt heroppe. Og så i kolonne A kan du se, at vi har skrevet minimum og kvartil 1, og så det, kvartil 2 det er så medianen, og kvartil 3 og maksimum. Og for at lave et blokspot, så går vi over i den anden kolonne her, og trykker på tilføj diagrammer og statistik. Og så bliver vores tal kommet ind her, men det er ikke rigtigt, for en spejl er forkert. Så vi højreklikker hernede og skriver tilføj variabel, og det bliver så vores tilføj variabel, og så kvartilsæt. Og så ligger det så hernede, men vi vil gerne have et blokspot, så vi højreklikker og trykker boxplot. Og så kan vi så se, at der kommer en boks frem, men det er ikke rigtigt, fordi at spejlet er forkert. Så vi vi starter med herop og siger indsæt række og taster vores Q1 ind igen. Og det samme gør vi hernede. Og sådan her, så kan vi se, at boxplottet det har ændret sig og er blevet rigtigt. Nu vil vi lave opgave 5, og det er en klasse, der har målt styrken af elevernes håndtryk ved hjælp af en hånddynamometer, og styrken den måles i kilo, og så kan vi se nogle tal med elevernes resultater her. Opgaven er så, at vi skal bestemme kvartilsættet for styrken af elevernes håndtryk, og vi vil gøre det, vise, hvordan man gør på to forskellige måder. Og vi går lige ind i Inspire. Vi har indsat alle tal her i en kolonne, og først så vil vi vise, hvordan man bestemmer kvartilsættet ved at lave et boxplot. Og for at gøre det, så starter vi med at gå herover og indsætte diagrammer og statistik. Og så kan vi se, at alle sammen ligger her. Så tilføjer vi en variabel hernede på x-aksen, og så tager vi rigtig A. Og så højreklikker vi for at lave et boxplot, og højreklikker igen for at udvide boxplot-grænserne. Og vi har nu bestemt kvartilsættet, hvor vi kan se minimum er 23, Q1 er 28,5, medianen er 32, Q3 er 36,5 og maksimum er 50. Ja, og nu skal vi vise en anden måde at beregne kvartilsættene på, og det gør vi ved at gå ind og under statistik, og så statistiske beregninger, og statistik med en variabel. Og så trykker vi antal lister 1, og så OK. Og så vælger vi rigtig A i vores liste, og trykker OK igen. Og så kommer kvartilsætten op her. Vi kan se, at Q1 er 28,5, og medianen, og Q3, og max og minimum. Og det er de samme tal, som vi fik før.